Det første, jeg gør, når jeg får sådan en opgave, det er at finde så meget information, jeg kan, om det menneske, jeg skal portrættere. Og tage en beslutning om, hvad det er for væsens træk, jeg gerne vil give udtryk for. Modellen er udgangspunktet for statuen, og det er i udarbejdelse af modellen, at man ligesom lægger den største kreative del. Altså at finde ud af, hvad det er for et menneske, man vil portrættere, og hvordan. Dirch Passer var jo det største komiske talent, som Danmark har set, og havde en helt afsindig folkekærhed. Jeg har arbejdet på store skulpturer flere gange før hos en billedhugger i England, men det er første gang, jeg får lov til selv at kaste mig over sådan en opgave, og det er enormt fedt. De her store opgaver hænger ikke på træerne, og det er et kæmpe privilegium at få sådan en opgave. Det at skulpturen løfter hatten i hilsen er ligesom en åbning til beskueren, så man kan skabe en eller anden form for både dynamik og dialog beskuer og statue imellem. Vi har afbildet Dirch Passer i de unge år, så omkring 1960'erne, hvor han havde sin storhedstid med Kjeld Petersen. Og det er ønsket at portrættere ham på et af hans karrieres højdepunkter. Men hvor han også har en vis erfaring, så han har både haft nogle store succeser, men også nogle knups. Men jeg tror også, når man laver sådan et portræt, så gør man det for at mindes og ære den, man portrætterer. Og måske ligger der også i den hilsen, altså en eller anden anerkendelse af det. Altså, han bliver ligesom anerkendt eller hædret som det menneske, han var, med alle sine mange facetter. Når man modellerer noget, så er en kæmpe del af det at se. Og det er rigtig svært at se. Overraskende svært at se. Og man skal hele tiden minde sig selv om at se det, der er, og ikke det, man tror, der er. Jeg har læst en masse om Dirch og set en masse film selvfølgelig. Og det, der ligesom er blevet essensen af ham, er det meget tvetydige menneske, som han var. Så både det sprudlende og komiske og lattermilde væsen, men også den mere mørke side og hans private og sådan, måske tungsindige side, som jeg synes er interessant. Så det er meget noget at arbejde med.
For at en statue fungerer for mig, er der noget vigtigt i den overordnede helhed. Så simpelthen volumen af hele massen og sådan. Men det er også vigtigt, at der er et portræt, som skaber en eller anden genklang, eller som vækker noget i en. Der er en grundstruktur, som skal være til stede, og en tyngde i helheden, en harmoni i helheden, og så selvfølgelig, at der er et væsen eller et menneske, man kan genkende. Når statuen forlader værkstedet og støberiet og kommer på plads, så får den ligesom sit eget liv, og så må jeg ligesom give slip på alt det, der er vigtigt for mig, og så indtager den et andet rum og bliver set på en anden måde, tror jeg. Mine damer og herrer, Gert Kaiser og Hans Støtter. Ønsket er altid at røre andre mennesker, og at fange en essens i det menneske, man portrætterer, og at det bliver formidlet godt nok til at blive modtaget i den anden ende. Og det håber jeg lykkes.